up would make me a headline. Boots, that's my ego boost. Schedule ain't been loose for a minute. Yeah, I'm that girl I've been in. What? What? Roman! Det er grøn! Jeg har drukket 1 øl, så det her det er min anden. Hvad? Jeg har også drukket 1 øl. Så det er din... Men det er min nummer 2. Nej, de andre kan ikke se mig lige nu. Men det her, det er min 3. øl, for jeg har nu drukket 2 øl i dag. Nej, det her, det er min, jeg tror 4. øl. Det er i hvert fald den næste. Jeg går i gang med den 4. Det er nummer 4. Ja, for mig valgte jeg aftalt, fordi jeg var lidt forvirret, for det var en halv liter 6. Så vi har aftalt, at hvis vi rammer lige punkt, så vinder jeg på grund af de her halv liters her. Jeg skal ikke køre bil i morgen. Det her, det er for at gå op med Simon drikker en halv liters øl. Så det er, at vi nu står lige hver øl, vi tager. Det er min næste øl. Jeg tror, det er 5. øl. 5. øl, måske. Ja, nummer 5. Endnu en halv liter, så han er nok nødt til at tage endnu en jægerbom. Det her, det er så min 6. øl, tror jeg. Velkommen til den 5. så vidt jeg husker bajer. Jeg ved det ikke, det er 6. 7. øl. Jeg har ingen idé. Dette er bajer nummer 6. Jeg vil have glemt, hvilke nummer vi er nået til. 7. Det der er nummer 7. Det her, det er min 7. eller 8. øl, tror jeg. Jeg tror sgu nok, at det der er nummer 7. Det her, det er min 8. eller 9. øl. Jeg ved ikke engang, hvad det kan nummer er. Jeg går ud fra det med nummer 7. Det der er øl nummer 8 eller 9. Har jeg betalt? Jeg har betalt. Det her, det er min... jeg tror 8. eller 10. øl. Nej, 8. eller 9. øl også. Jeg tror, det er nummer 9. Jeg er ikke helt sikker. Nummer 9. Tror jeg. Det her, det er enten min 9. eller selv min 10. Jeg har virkelig ikke styr på længere. Jeg har ingen idé. Det kan også godt være, det er min 8. eller 11. Ingen idé. Nå, 10! Det her, det er muligvis min 9. eller min 10. eller min 11. øl. Jeg har ingen idé. Det er den næste øl. Er du kørt? Ja, det er kørt. Hvad? What? Jeg forstår dig helt. Jeg siger what? Hvad øger jeg bruger? Det ligger i fællesskabet. Skål for nummer 10. Skål! Nummer 10! Ja! Det her, det er min sidste øl i aften, så hvis Simon drikker mere, så må det være sådan 10., 11. eller 12. øl.